I dette afsnit, der går du mod det høje nord, fordi jeg har læst både byggematerialer, maskiner og endda en trailer, som skal hele vejen nordpå. Jeg kommer alt for godt i gang i dagens program, så vil jeg benytte lejligheden til at sige tusind tak til alle jer derude, der kom med potentielle navne på chauffører, som jeg kan bruge til en programserie, der hedder De Gamle Truckere, som jeg skal launche på kanalen. Det handler om, at vi skal møde nogen af de helt gamle knægte, som har kørt Mellemøsten og alt muligt, og at jeg eller vi i fællesskab får fortalt de her historier af vores danske chaufførkulturarv, inden den går tabt. Og skulle det være sådan, at du ligger inde med endnu flere navne, men ikke lige har fået dem skrevet her under den her film, eller den sidste film, eller skrevet mail til os, så kig forbi Transportmessen 2021 i Herning, fordi der er jeg med hele mit nye vogntog, og så har jeg valgt at tage en af mine gode makker med, som det hedder nede i Sønderjylland, hvor jeg kommer fra. Og han tager sin gode gamle 143 med, og lige præcis den her skal det handle om i nogle af de kommende programmer, fordi mig personligt med min nye 77'er skal herop til Södertälje og hente nogle af de nye biler, han har bestilt, som jeg får lov til at køre hjem og køre til opbyggeren. Og når vi gør det, så lover jeg jer, at vi følger hele processen fra starten heroppe i fabrikken, hele vejen hjem til opbyggeren, til den færdige bil med færdig lys og færdig plus, i den vildeste Pimp My Ride style her på kanalen. Så husk, like og subscribe, gør et eller andet, del med dine venner, gør noget, for det her, det bliver stort. Nok snak om de gamle chauffører, de unge chauffører, Pimp My Ride og selvfølgelig Transportmessen i Herning. Vi skal nemlig videre nordpå. Fornemmelse med endelig at få læsset sit køretøj og så krydse sundet til Sverige på vej mod det høje nord, det er bare en ubeskrivelig følelse. Og som I sikkert ved, så bor jeg jo kun få kilometer fra fabrikken heroppe i Södertälje. Så da jeg kommer forbi mit hus derhjemme, bruger jeg selvfølgelig weekenden derhjemme. Og de små gutter, drengene, de skal selvfølgelig have lov til at komme op og se den nye bil. Chico, hvor kører du hen? Til Danmark. Til Danmark? Vil du gerne til Danmark? Synes du, fars nye lastbil er cool, er det ikke? Ja. Hvad? Får vi se, hvor cool er den? Vis, hvor cool den er. Det kan. Hvad er det? Scania. Hvad er det, siger du? Scania. Sverige er jo et fantastisk land at køre lastbil. Og hver gang jeg krydser Høgersundbroen, det ligger ca. 1000 km nord fra Malmø, helt ud til kysten, så går det for alvor op for mig, at jeg er kommet nordpå. Den her bro er bare et fantastisk bygningsværk og spænder over næsten 2 km og ligger dermed i top 3 over største broer i Skandinavien. Og hold nu godt fast, det er faktisk gratis at køre over den her bro. Godt gået, Sverige. Så er vi nået til Luleå. Og Luleå er det sted langs østkysten, hvor man begynder at dreje op i landet og kommer væk fra vandet og kører direkte mod Norge. Og shit, hvor jeg glæder mig. Vi skal op i fjeldet, og næste stop, det bliver Dividalen. Og til dem, der ikke ved, hvor Dividalen ligger, I er garanteret fulgt med i det, der hedder Alene i Vildmarken. Og det er den dal, der ligger parallel med Dividalen. Og der skal vi op og møde en dansk tømrer, som har en lille virksomhed. Stopper ind hos alt muligt manden på Vippebakken. Det er et meget specielt sted, super godt mad, og det er det sted, hvor de inkarnerede trucker, de altid lige mødes over en kop kaffe eller
verdens bedste schnitzel med ost og bacon i. Og selvfølgelig skal der 2 spejlæg på. Turen går op over Bjørnefjeldet, og det er faktisk et ret højt beliggende sted, og der er sne stadigvæk, og søerne de er stadigvæk frosset lidt til, så der er ikke rigtig kommet det helt vilde for heroppe endnu. Den her grænseovergang den har været meget vigtig for Sveriges økonomi, fordi at alt jernmalm, man vinder i blandt andet Kiruna, bliver kørt med jernbaner op over Bjørnefjeldet og ned til Narvik. Og fra Narvik der bliver det så sejlet ud til alle mulige steder i hele verden, hvor nu man skal bruge det her jernmalm. Og fordi der var mangel på jern under 2. verdenskrig, så var der jo lige præcis de her voldsomme kampe omkring Narvik, fordi alle vi har fat i den her ressource. Og ved I faktisk, hvorfor det hedder Bjørnefjeldet? Det er jo klart, fordi der er en masse bjørne. Jeg fik en snak med nogle af gutterne på færgen mellem Frederikshavn og Göteborg, og jeg kan ikke huske dit navn, hvem du var, der fortalte det her, men historien den er faktisk ret god. Han havde en unge trokkerlærling, der spurgte, du, jeg skal op over Bjørnefjeldet, er der noget, jeg skal være opmærksom på? Og så kom den her røverhistorie, den her lærlinghistorie, man dit bruger med at tage gas på lærlingen. Fordi han fik forklaret den her nye chauffør, at når du kører op på Bjørnefjeldet, så er det kraftedeme vigtigt, at du holder hornet i bunden, fra du kan se skiltet, indtil du står derop. Og så bliver du ved med at holde hornet nede, indtil tolleren han kommer ud af sit hus og kommer hen og banker på din dør. Og det er simpelthen, fordi der er så mange bjørne og tolleren, han tør ikke at komme ud, medmindre du gør det her stunt. Jeg personligt vil gerne have set den her stakkels chauffør i hovedet, når den her toller han kom ud. Fordi der er ingen bjørne deroppe, eller jeg har i hvert fald ingen set. Og jeg tror ikke, at de her toller de bliver så sindssygt glade, når man holder hånden i bunden op. Kender du nogle sjove historier? Har I taget gas på nogle lærlinge, sat dem til et eller andet? Skriv lige en kommentar, lad mig høre de historier, I har brugt over for de nye chauffører derude. Aften, når jeg er til Bjerkvik. Det ligger lige nord for Narvik, hvor jeg som altid smutter ind på tanken og får mig et bad og hilser på de andre chauffører og får set på nogle af de smukke biler, der altid holder her. Stort ros til Scania Vojens, fordi den hvide lastbil, vi ser her, Scania, den er faktisk bygget op i Vojens. Og det var vognmanden selv, altså nordmanden, som kørte den her bil, og han er super glad for den, og jeg skulle hilse jer i Vojens rigtig mange gange og sige tusind tak. Vejene bliver smallere, og vi har forladt asfalten for de sidste få 100 km ind mod Dividalen. Det er ren grusvej og smalle broer. Og Mads, som er tømmeren heroppe, som er dansker, han står klar og tager imod mig og guider mig ind på deres tømmerplads. Jeg er selv gammel tømmer, og da jeg kørte hjemmefra, tænkte jeg, hvorfor hulen er det, en dansk tømmer slår sig ned i det nordligste Norge for at drive en tømmerforretning? En tømmerforretning, som har specialiseret sig i at bygge arkitekttegnede shelter. Altså sådan nogle små hytter, skure, hvor folk de tager ud i soveposen og sover. Men når jeg kommer herop og ser, i hvilken natur de står og dyrker deres håndværk, og om hvilken passion og nærhed til naturen de gør det her, så er det helt klart for mig, hvorfor Mads han har valgt det nordligste Norge. Vi får hurtigt losset, og derefter læsset en hytte, som skal videre til Andøya. Og jeg bliver budt på en elgryde og selvfølgelig en faxekondi, hvad ellers, mens vi får os en god tømmersnak.
Og jeg tror på et eller andet opslag i Facebook, kom jeg til at kalde det her læs, jeg kørte med, et skrammellæs. Og så var der en, der skrev, husk, kunden er altid i fokus. Men Mads selv havde kaldt det et skrammellæs, det her. Og der var mange, der spurgte, er det ikke bøvlet, som vi siger på jysk, at køre med sådan et rodet læs og lade sig af på at bruge så meget tid på det? Jo, det er det faktisk. Men når man så kommer ud til de her kunder, der står og venter på det her læs, som de har købt i Danmark og samlet sammen over længere tid, og bliver modtaget på den her måde, og bliver budt på et bad og mad og en overnatning og får en snak med, altså bliver jeg lidt glad i hatten faktisk, og glad for at køre lige præcis med den her type trailer. Fordi sådan nogle oplevelser, de gør det nemlig rigtig fedt at være chauffør. Dagen efter går det videre mod Andøjer, og jeg ankommer hen og formiddagen, hvor jeg skal levere den her hytte helt ud til strandkanten. Den skal simpelthen stå næsten nede i vandkanten, hvor man kan ligge i den her hytte og kigge ud over Norske Havet, altså ud mod Grønland den vej, og ligge og nyde nordlysene om vinteren. Den lokale landmand får losset, og jeg får vist, hvor hytten skal stå, og derefter venter der mig endnu en invitation, som jeg ikke kunne takke nej til. Tusind tak. Og tak for god mad. Det har været svinhyggeligt. Og til dem af jer, der kunne tænke jer at opleve Norges det smukkeste sted, så skal I komme lige præcis herop, for det er bare fantastisk lækkert. Absolut. Velkommen hit. Min den gamle, han sagde altid til mig, man får, hvad man giver, så husk at give. Fordi det gør folk glade derude, hvis du giver. Og så får man måske også mere. Jeg siger endnu en gang tak til Norge. Tak for en fantastisk oplevelse til menneskerne, til naturen, til alt omkring Norge. Det er bare fedt at køre derop. Til jer andre siger jeg tak, fordi I gad at hænge med på kanalen igen og følge mine eventyr. Og i næste afsnit, der går der hjemme mod Danmark igen, fordi jeg har fået æren af at køre en ny dansk produceret motorbåd, som er James Bond værdig. Og den skal I få lov til at se i næste afsnit. Så bliv endelig henne på kanalen. Like og subscribe, del, kommenter, gør et eller andet. Kom med nogle navne til de gamle krukker. Ellers så ses vi bare på transportmessen i Herning sidst i september. Ha' det godt så længe. Husk, vi blinkes ved, og så ses vi snart igen. Moin her.